I stedet for at stå ved en rundkørsel, hvor jeg ikke kunne finde ud af, om jeg skulle gå den ene eller den anden vej, fik jeg en idé til at producere en forfilm om den danske arkeolog Frans Blom. Umiddelbart så det ikke ud til, at Frans Blom kunne blive noget, men det var inden for arkeologiens verden i Mexico. Frans Blom blev betaget af Mexico, ligesom jeg også er blevet betaget af Mexico. I den her forfilm, der får du et glimt af hans eventyr, hans kærlighed og tragedie i forbindelse med det mexicanske folk og landskab, på samme måde som jeg har haft det gennem de 40 år, jeg har rejst i Mexico. Undervejs med arbejdet har jeg også fundet ud af, at projektet, mit projekt, kan bruges til at inspirere andre og se at blive gamle i en fart, så vi kan nå at nyde vores ungdom. Forfilmen er baseret på mine egne oplevelser og research i Danmark og i Mexico, hvor jeg har samlet materiale i form af billeder, lydoptagelser og videoer. Forfilmen er en biografisk og dokumentarisk fortælling, der hylder viljen og håbet, og meningen er, at den skal inspirere andre til at følge deres drømme. Selvom vi lever i en turbulent tid, så minder filmen om den tid, Frans Blom levede i lige efter 1. verdenskrig, hvor kulturen trods uro i verden blomstrede. For blot at nævne nogle af samtidens kunstnere, kan vi tænke Frida Kahlo, Diego Rivera, Van Gogh. Og der er en grund til at gå sin vej med vilje. Og det vil jeg vise gennem mine billeder i Mexico, hvor man ikke kan forestille sig et bedre tapet. Jeg er nærmest en gobelin af en film om håb, kærlighed og vilje. Også om misbrug, nederlag og oprejsning. Men frem for alt det kraftige værktøj, der ligger i at gå sin vej med vilje.